Der er et nyt værktøj på banen til vurdering af boligpriser. Det er Boligproof.dk, og jeg skal starte med at sige, at Børsen har et samarbejde med Boligproof, så læserne og brugerne af Børsen kan forsøge det her værktøj. Men det handler i korthed om, at man vurderer sin pris i forhold til to ting. En fast pris, som er gennemsnit af handler og ejendommen, og så det subjektive. Hvad ligger til en ejendomsværdi, og hvad trækker fra? Og Sten Winther Petersen, du er formand for ejendomsmæglerne. Er det et værktøj, som I din forening, som ejendomsmæglerne vil bruge i fremtiden? Jeg er ikke sikker på, at ejendomsmæglerne vil bruge det. De har den store viden om deres lokale område, som gør, at de formodentlig kan værdiansætte. Når det så er sagt, så velkommer vi jo et hvert form for tiltag, som kan hjælpe købere og sælgere, og det gør vi jo allerede, fordi hvis man er bedre klædt på som forbruger, så får vi nogle hurtigere handler, vi får nogle flere handler. Vores interesse er naturligvis at have en størst mulig omsætning. Og hvad så du, Finn Gilling? Du har lavet det her Boligproof.dk formentlig, fordi du mener, at der var behov for det der. Hvordan er den vurdering, du kommer frem til, eller det her system kommer frem til, anderledes eller måske bedre end det, som ejendomsmæglerne kommer med? Ejendomsmæglerne repræsenterer jo sælgerne, og de er forpligtet til at sætte en pris, der er lidt højere end det, man umiddelbart kan forvente, at et hus skal sælges til. Og det ejendomsmæglerne har manglet i markedet, det er et pålideligt, troværdigt udspil, eller hvad skal man sige, modspil til den pris, som ejendomsmægleren har sat. Og med Boligproof i hånden, eventuelt en advokat ved siden af, så bliver man en ligeværdig forhandlingspartner med den pris, som ejendomsmægleren har sat. Så det er først og fremmest noget, som boligkøberen kan, inden han går ind i en handel, så kan han sige, sælgeren har jo sin ejendomsmægler. Ja. Jeg har så Boligproof. Er det ja, i princippet vil man som boligkøber kunne spare rigtig mange penge, for vi udregner jo et potentielt afslag på hver eneste ejendom, der er sat til salg. Og afslagsprocenterne varierer rundt om i landet, og de varierer også per ejendomsmægler. Og alt det kan man få viden om inde i Boligproof. Men det er ikke på nogen måde et spørgsmål om at skulle presse nogen eller noget. Det er en erkendelse af realiteterne i markedet, at der har manglet den her informationsguide eller vurderingsguide, så advokater og købere kan gøre det her. Men derved ikke være sagt, at en sælger kan jo gå ind og tjekke, om den pris, ejendomsmægler tilbyder for huset, nu også virker realistisk til sælgerens ønsker. Så det handler om, at det realistiske priser åbenbart, det er åbenbart det, Finn Gilling han sigter til, at når ejendomsmæglerne ofte slår af prisen, så har deres startpris måske været urealistisk. Er det rigtigt? Vi opfatter den ikke som urealistisk. Vi opfatter det som den højeste pris, mæleren i samarbejde med sælger vurderer, at den ejendom kan koste. For det er fuldstændig rigtigt, som der bliver sagt, at mæleren har en forpligtelse til at søge bedst mulige vilkår, det vil sige den højst mulige pris for sin kunde. Og det kan så for den sags skyld jo typisk være som repræsentant for sælgeren, men nu hørte jeg, at Finn nævnte, at man også skal tage en advokat i hånden. Set fra vores synspunkt kan man sandelig også tage en mægler i hånden, altså en købermægler, som vi jo vurderer er vældig udmærket under forudsætning og er et lokalkendskab til at hjælpe køberen til at finde den rigtige pris. Men den rigtige pris, det er jo subjektivt, for det kommer an på, hvad den præcise køber er klar til at give for det. Hvordan adskiller den måde, som ejendomsmæglerne vurderer en bolig på, hvordan adskiller den sig fra det, som Finn Gilling han har? Jamen altså, den lokalkendte mægler, det mener jeg er meget afgørende, kan jo populært sig hus for hus og dag for dag værdiansætte ud fra en viden om, hvordan markedet har været og forventeligt måske kan udvikle sig. Det er ganske klart, at ejendomme, der eksempelvis vil få glæde af en bedre infrastruktur på sigt, det kunne være en kommende metro eller lignende, skal alt andet lige også have det afspejlet i en pris. Så er det mæglerens opgave at forklare køberen, at det her, det er altså en pris, der er fastsat i forhold til, hvad en række faktorer de betyder. For det, man skal huske på, det er altså, at mægleren, han fintuner jo, det er jo lidt det, der vil også ligge i det her, han fintuner jo prisen. Altså, mægleren kan ikke gå ud og se bort fra arbejdsløshed og rentestørrelser og for den sags skyld kommende skatteændringer. Altså, han bliver nødt til at forholde sig realistisk til samfundet. Og det vil sige, at samfundet et langt stykke af vejen sætter den, skal vi sige, kalde det en pris, og så er mæleren ude, fordi han ved, at den vej er lidt mere attraktiv end denne her. Men til slut så er det jo et skøn, fordi man ved ikke præcis, hvad de her ting kan være værd. Så på den måde er det vel det samme, og man kan jo sige, at den, som bor i huset, formentlig har fulgt godt med, eller ofte vil have fulgt godt med i, hvordan handler i omegnen er gået, og dermed har også en fornuftig fornemmelse af, hvad skønnet skal ligge på. Så der er vel ikke den store forskel i den måde, selve arbejdsmetoden? Nej, altså man kan sige, at Finn jo forventeligt vil hævde, at det er mere systematiseret, altså computerteknologi er vidunderligt derhen, at man er i stand til, populært sagt, at skabe sådan nogle værktøjer. Og set i det lys, så synes vi, det er en udmærket idé, hvis det kan, som jeg siger, klæde folk bedre på. Man skal jo ikke huske, at nogle af de bedst vidende, det er købere. Særligt et marked som
vi har nu, hvor der er vældig meget til salg, og hvor det går relativt langsomt, der vil køberne have en meget stor grad af viden om lige præcis det område, de søger i, for de har været ude at se på 50 huse. Og derved så får de altså, hver gang de er ude at se, en byggesten mere, kan man sige, på deres fundament, og det gør, at når de går ind i en konkret handel og fundet et konkret hus, så er de fantastisk godt klædt på. Ikke mere end at de naturligvis skal have en rådgiver, nemlig en købermægler. Og når du så kommer med BoligProof, så er altså den gennemsnitsprisen af handel og ejendommen, og så skal der så lægges til at trækkes fra. Ja. Er der ikke en stor risiko for, at den, som sidder med sit eget hus, overvurderer de ting, som han selv har gjort, de forbedringer, jeg har gjort i mit hus, de er fandme gode, og det skal betales for, og man så skyder for højt alligevel? Det er en kunst at lære at kigge på sine egne sager, så man kan kigge på andre menneskers sager, og det er vanskeligt. Og for at få en realistisk bedømmelse af det, har man nok brug for nogle råd udefra. Og det er også her, jeg egentlig ser, at ejendomsmæglerne kan bruge BoligProof som et redskab, fordi vi er neutrale, vi tjener ingen penge på handlerne, og vi er ikke involveret i nogen handler. Så hvis en ejendomsmægler har en kunde, der er til falds for højeste beløb, og det er urealistisk, så kan man bruge den her til at fortælle kunden, nu gennemgår vi dit hus og påpeger de subjektive værdier, fordele og ulemper, vi kan se, og prøve at sætte pris på det sammen, for at bringe kunden ind i en realistisk salgssituation. Fordi mælerne har i dag det problem, at de kun sælger 50% i snit af det, de sætter til salg. Så der må være store omkostninger med at vise en masse huse. Og er det på grund af, at prisen er for høj? Det er på grund af, at mange sælgere formentlig har et urealistisk forhold til prisen, og mæleren tør ikke gennemgå den her proces, fordi mæleren ikke har det her neutrale redskab. Hvad mæleren siger, vil blive forbundet med mælerens person. Mæleren kan gøre sig selv lidt mere neutral i den proces ved at bruge os som sortepærer og sige, se, de siger sådan. Så kan du forholde dig til det eller lade være, men det er i hvert fald facts og tal, der står her. Og så er der den subjektive bedømmelse. Så jeg vil mene, at BoligProof falder et tørt sted i øjeblikket, hvor mælerne spilder utrolig mange omkostninger på hus, der ikke bliver solgt. Er det rigtigt, at mælere ikke altid er modige nok til at fortælle en sælger, hvad huset faktisk skal være, og derfor bliver handlen aldrig til noget? Jeg vil sige det sådan, mælere er blevet meget, meget bedre til at være modige, og det har noget at gøre med den måde, mælere aflønnes på. Altså, jeg plejer at udtrykke på den måde, at hvis jeg får et regnskab fra min revisor, så skal jeg jo betale for hans forbrugte tid, uanset om jeg kan lide resultatet eller ej. Efter no cure, no pay-princippet, der betales mæleren kun, hvis det lykkes. Det vil sige, at ejendomsmæleren har ikke nogen interesse i at sætte en ualmindelig høj, urealistisk pris, for så tjener han ingen penge. Men du sagde også før, at man ser ofte en pris, der ligger over det, som man faktisk godt ved, den skal sælges til sidst. Jeg vil sige det på den måde, altså mæleren, som det rigtigt bliver sagt, har jo den her forpligtelse til at skabe bedst mulige vilkår, men man lægger sig jo ikke på 6 millioner, hvis huset er 3 millioner værd. Men man placerer sig, som jeg siger, på den absolute top af, hvad mæleren vil vurdere. Og mæleren bruger så i øvrigt også måske lidt anderledes, forstået på den måde, at han bruger sin viden, som han jo har i sin hjerne, til også at forklare en sælger, at markedet i det her område ser sådan og sådan ud. Og han vil jo typisk også relatere det til, hvad han måtte have solgt, eller hvad andre måtte have solgt, således at sammenligningen jo er noget, som alt andet lige anvendes. Men det er klart, at det gælder specielt for villaer, lidt mindre fejllejligheder, at villaer er meget unikke. Altså jeg ser bort fra rækkehusbebyggelser, som er vældig ensartede. Parcelhuse er kendetegnet ved at være bygget efter folks drømme, fordi det er jo drømmen. Vi sælger dybest set, det er drømmen om det bedre liv, og det vil sige, at de er meget individuelle. Og det er jo her, som mæglerens viden kommer ind, altså er swimmingpool nu hot eller not, er isoleringsgraden noget, som man ser mere på, end man har gjort tidligere. Er det stadigvæk beliggenheden, der er styrende, hvor visse veje, gader er mere værd end andre? Alt det er det, mæleren ved i kraft af at være lokal og være dagligt i markedet. Og det er også alt sammen skønt, som altså mæleren så bruger sin erfaring, og hos BoligProof, der bruger man så sine naboer og sin omegns i BoligProof kan man jo gå ind og se, hvad der er betalt i subjektive værdier på de sidste handler, som er foretaget, eller i hvert fald forsøge at gøre det på dem, der er sat til salg, hvis man kan genfinde dem. Det vil jo arbejde på i øvrigt, at man kan komme til at se på alle huse og deres sidste salg, hvad de subjektive værdier var, så man kan se historien. Men det forbrugerne, og det er en rådgiver som en mægler eller en advokat, kan hjælpe med, det er jo at forklare kunden, eller sælgeren og køberen, hvad er det, der er udslagsgivende her? Og der får man et skriftligt begrundet grundlag, hvis man har lyst til det. Og det vil sige, at det er noget, alle kan forholde sig til på et fælles informationsgrundlag. Mange mæglere er jo i dag udsat for en vis mistillid til, hvad de foretager sig, og hvilke priser de sætter. Og det er generelt, når vi spørger rundt omkring, så har folk det problem, og mæglerne har
et imageproblem på det punkt. Og det er selvfølgelig klart, det kan ikke undgås, når de skal repræsentere sælger. Det har jeg fuld forståelse for. Jeg kan sagtens ville heller ikke bryde mig om, at en mægler ikke repræsenterede mig. Men det, jeg skal nok køre hurtigt, det jeg vil sige var, at det mægleren kan bruge, det er at lægge det her ind som et neutralt udgangspunkt for de argumenter, man bringer til fadet. Og med så må sige, at den her vej er dyrere, at en swimmingpool, den kan være tvivlsom. Hvis du sætter en høj pris på swimmingpoolen, så får du nogle kunder, og hvis du sætter en lav pris, så den kan blive fjernet, så får du nogle andre kunder. Det er alle de fine-tuning ting, som Sten han har nævnt. Det er det, man kan systematisere og sætte op på et stykke papir her ved hjælp af Boligproof. Og er det så et system, tror du, der vil i nogle tilfælde skære mæleren helt ud af billedet, hvor altså køber og sælger kan finde hinanden og så sige, det er prisen? For vi kan enes om de der skønssager. Jeg kan have alle de meninger om det, og det er dybt irrelevant. Det eneste, der tæller, det er, om køber og sælgere føler, at de har brug for en mægler eller en advokat, eller om de vil ordne det hele selv. Og jeg tror, at det er de færreste, der fremover vil ordne alting selv. Men det vigtige er, at alle kan føle, at de er rigtig informeret for de beslutninger, de træffer. I øvrigt er Boligproof jo et stykke papir, man kan anvende for fuldt ud at leve op til reglerne om god rådgivning og god finansieringsrådgivning. Der er 2 regler der. Som rådgiver skal man informere en kunde om alle de informationer, der er væsentlige, når man skal træffe den her beslutning. Og man skal også informere kunden om den risiko, der er ved den beslutning, man er ved at træffe. Så personligt mener jeg, at Boligproofs vurderingsguide stort set er det eneste dokument i Danmark, der fuldt ud lever op til de rådgivningsregler, der er for finansiel rådgivning. Og det kan Sten Winther og banker og andre jo så tænke lidt over, om de faktisk lever op til den informationspligt. Det var lidt af en bredside der. Ja, tror du, at mailerne nogensinde bliver skåret ud af den her handel på grund af Boligproof, for at man kan... Nej, det tror jeg ikke. Det er rådgivning på den måde, som Sten Gilling lige Nu skal man jo passe på, at man ikke bruger historien som sovepude. Men altså, min oplevelse er, som jeg startede med at sige, det er fint, der er så meget information som muligt. Jeg tror aldrig, at maileren bliver overflødig. Men jeg tror på, at vi vil se en variation af salgsmuligheder. Vi har allerede haft min årrække, men altså, der er jo selvsalg og medsalg og fuldsalg osv. Altså, jeg tror, at vi i langt højere grad, det har noget at gøre med, at vi får stadig mere kritiske forbrugere, vi får stadig bedre uddannede forbrugere, og derfor tror jeg, at du vil se et større grad samspil mellem den enkelte kunde og maileren, med henblik på lige præcis at lave en pakkeløsning for den kunde, der tilfredsstiller lige præcis hans ønsker. Men det er jo ikke så ofte, så vidt jeg forstår, at der også er en købermægler inde i handelen. Så på den måde er det vel et godt værktøj, og især hvis Finn Gilling har ret i, at rådgivningen den er meget vigtig her, og at ejendomsmægleren måske ikke altid helt har fået på alle dele af det. Altså jeg er ikke spor bange for, at maileren ikke har styr, skal vi sige, på det, der drejer sig om værdiansættelsen, fordi det er noget af det, maileren bør kunne, når han kan sit lokale område, og som populært sig end andre kan. Og jeg er selvfølgelig stadigvæk den opfattelse, at alle værktøjer er vældig udmærket, men altså i sidste ende, så er det der personlige touch og den personlige viden, som er udslagsgivende. Og så vil jeg godt sige, at basispriser kan jeg godt forstå, sådan ud fra en sådan tankemæssig betragtning, men jeg mener ikke, at virkeligheden ser sådan helt ud. Jeg mener, at det, man foretager, det er altså populært sig at tage et skridt tilbage, og så forholde sig til, hvad det her nu nok kunne koste ud fra, hvad man ved, at markedet efterspørger i øjeblikket. Altså vi kan se det lidt, når man laver discount cashflow-modeller på erhvervsejendommen, så rammer man en gang mellem et niveau, som viser sig at være ude af trit med virkeligheden. Og så kan man selvfølgelig hævde, at kunden gav for meget for huset. Men som udgangspunkt må vi sige, så er den detaljerede viden, den er meget, meget vigtig. Og jeg tror også, at man, som jeg sagde før, jo har udgangspunkt i et marked, som er bestemt af eksterne faktorer. Og så er det, at man går ud som ejendomsmægler og kan fortælle kunden, at lige præcis det her er penge værd, og det her, det trækker fra. Så det er et værktøj, men aldrig en erstatning for maileren? Det er min klare opfattelse, ja. Er du enig i, at det aldrig kan blive en erstatning for maileren? Om det er en erstatning for maileren, må fuldstændig afhænge af den forbruger, der ser på det og vælger, hvilken situation og hvilken form for hjælp forbrugeren vil have. Det er også det, Sten Petersen siger. Det kan vi jo ikke være uenige om. Der, hvor jeg tænker med basispriserne, at de er vigtige, det er, at når man belåner huset, så belåner man en eller anden form for objektiv værdi, en tro på det. Og de subjektive værdier har i vores undersøgelser ofte vist sig at være slidværdier. Det vil sige knyttet til en meget, meget fin istandsættelse af et hus. Og der skal man huske, hvis ejendomspriserne ligger fladt de næste 10 år, så er huset måske op til 30-40% mindre værd om de der 10-12 år. Det har vi set nogle eksempler på nybyggede huse, hvor når priserne de begynder at ligge fladt,
så viser det sig, at det slid, man foretager i 10-12 år på et hus, faktisk trækker 30% fra, og så er huset 30% mindre værd. Dem, der har købt et gammelt hus, skal selvfølgelig vedligeholde det og lægge de 30% til de 10 år, men det er der nogen, der ikke tænker i deres økonomi. Og det er et af de punkter, hvor jeg mener, at rådgivningen herhjemme nogle gange har svigtet lidt, at folk ikke er blevet gjort helt klart, hvad er prisen faktisk for at bo i et hus. Vi må se, hvordan det folder sig ud, hvordan Boligproof bliver modtaget. Ja. Tak til dig, Finn Hilling, og dig, Sten Winther Petersen. Tak.